Una mensuelle rate. Wan is jullie tatsjer si utula pok. Kaem in erige put. Wan is de kolaatsi kan u in assessen als zut. Pasiva put. Kamut sta toon no foki do. Kan ook een matje zut. Arrête ton meuf. Arrête pas. Wat? Ga je nu daar niet? De koud en koud, arret! Arret, arret! Good, good. Go, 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 go. Go. Go, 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 go. Oi. Oi. All right. Nelly, you're cut. Passe contre. Nikolaj, 42 sekunder. Datsi, 45 sekunder til. Yes. Shutung og putt. Se hvordan personer ser ud, Datsi. Nikolaj, du. Kan du bruge ingen initiativerne og sødt. Hvordan er nogen, der på Datsi? Kasse, som er jo af. Kan jeg min er ikke putt. Da Datsi, du er sådan, der må søge Nikolaj, og kan jeg bare bruge ingen, der ikke er så putt. Personer kun er. Kun er. Det går langt jo, det går langt jo. Ja? Okay. Der er Anna, siger du sådan, uden en adegistik. 10 reps, 10 reps, der er uden i Nikolat og Yoga Suhoch. Godt, der er uden i Anna Kajak, Anna Kamuchet. Kamuchet, Nikolat og Yoga Sapok, 42 sekunder ramme. Der er til nummer 2, sådan. Der er uden Nukapé, nummer 3 og sådan, nummer 4 og sådan i sidste sådan i Bjokke. Der var nummer 5, Bavia, nummer 6, Mikare. Uden jeg burde ikke gøre dig, men der er du ting ud til, uden der er utakalat, pointe i sidste dag, så det går der så op ud. Nikola, der er til dig, altså når jeg siger, okay, man pisser en asser i put, der er til dig, Nikola, så. Når det ikke kan noget, men jeg siger, godt. Der var ingen flakke sig ud, og kæmmeren om nødt. Og kæmmeren nødt, åbent glas, der sind jeg ham, pisser han også ikke op, kender og gjør mandene. Pisser den hos han og så. Ej, hun er. Angula, kunne jeg ikke tåle du? Når jeg begrasser på en minut, uden jeg rammer til ned. Kunne jeg ikke tåle, kan jeg min gang ikke, til at du har røret syk? Angula, jeg ser min gang ikke. Angula, how are you? Pretty good. Okay, repeatedly. Angula, I send Ninganik. Angula, I said, Koyaki took on a Minganik. The cook, all right. The best of soya, she's a good talk of the news, a lot. Huh? Yes! Ha ha ha! Go back to yeah! Thank you.
Kasi... Shunit, kasi kunjit! Kasi kunjit! Yes! God, vi synger nok sjov. Uanne, på inget, der går sådan nær løgkøjen her. På inget. På inget, der går sådan nær løgkøjen. Øj! Øj, kunne vi synge i sig ud. Der er tjok, 16,5, Nikolaj 16,5, og så rammer det tusind af det gælder. Put! Nummer 3 uger sattene, nu kan vi. Bjørke nummer 4, Michael nummer 5, Bavia nummer 6. Uden at kunne datse, nu kan Bjørke, der så rappunge datse, kan jeg så mye gøre op. Kan jeg mener, det er ikke putt, der uden at kalmu til mig, og jeg gør med, når det er i loft. Vi sanger der, vi sanger der. Ingen sæk, der uden at man så kunne åke mand om mig. Man så kunne angula. Så du kan tage på kalmu til mig, uden at gøre ind om mig. Der er jo kua. Ejna. Er du der med ud? Christian Nguar, er du sådan en gang, ikke? Ammalu Heine, den magt i min gang, ikke? Men så kunne han mere svært at putte. Tikke stå og kunne tåre sig et, ret og besøst og slutte, vi der om det her et Takuna kaka tato kiwe kata sa suprema pat. Ano sa tula at kaka kisyet? Suli pera sa kasikunjit? Femme fa sekunda kaka ka? Kaido di ambit? Ido di ambit? Drei Sekunden! Komm, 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 komm! Komm nur eine! Die Schiste! Fünf! Vier! Drei! Zwei! Eins! Stop! Alla! Ah! Så meget først, du er derfor, hva'? 5, 4, 3, 2, 1, 8, okay, jeg er glad. Op! Okay, der guk! Ejene, gjorde du en guak? Er du det sådan en gang, ikke? Jo, du må bære fisk af bort og kjør mandene. Er du også så tødt ind i sidstene? Uane? Angola? Kan jeg tage af på? Angola, 1 minut, 5 sekunder til. Sjøt du er slap bort. Uane, kom ud til det.
Tamatumik, Nikulangup, Julungup, Julungup, 1 minut, 5 sekunder. Kanger tager op på. Så, Julungup, er du der med mig? Og kunne tage over sød, og kunne tage over kvinder på. Eller standard. Il est moche, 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 il est Godt, der går Kramutina med sit put. Vi sanger nok der så godt ud. Uden ikke nær. 105 kilo, ne? Ja, det er ikke ud nok besagt, ikke? Når jeg tager andre, når jeg tager, og når jeg sår, når jeg tager, uden ikke når jeg tager med borsuit. Borsuit, giver være suit. Anna? Der er ikke jeg, sugu. I sikker, når det er ikke suit. Akkakke, sugu. Giver ikke, sugu. Giver, at man skal sove, sugu. Borsuit. Kita kata sugu, tu saya senang sih. Tadi Nicholas tu, kia pesena. Idu dia melayut, tapi asal susuwa sesat. Tahu baru, tu isu mana pok uane? Nicholas tadi tu, asal ayuh asal ayak pok pisah tengus seune. Amma uane, okeman nene, angula, yurung wasu. Una misaaka putakut tuukina pisartangusana sok ukiommanna okemannerpaani pis ukiomman pisanganaqa ilulisanisunu aungeqaannuunera serenera yi Mit ID net banket, mobilbanket, imod net mit ID.dk akkurat ud på sin navn. Grønlands banken nip nu net chinne. Chima sonno, det var så soppa. Sidaqsuaq qaninnerulersippaqput immitsinnullu qaninnerulersilluta tusas Konnaq
Tässä on 105 kiloinen. Nikkura tätsiä tavasi, että sossua on nossua, että näitä kisaa lutsik. Uoni ei ole asumik, näin saattaa ja rabbut. Aamu uoni oke mannon, niin pissa kenar sinni kookkina, oke ommanna. Oke ommanna syöttää pääsumik, oke mannon, niin nukki tosua täällä rassi näärissä vaan. Pissa kenar kaa. Tässä on missuttu tahsuinna, oka tsaina, misirita, kamutsit. Joo. Aamu, mä ruin ihan nappu, uniaa lutsik, apukkaangamik. Så det er ikke meget. Kajak, kajak, kulderiak pad, Nikola tätsi du, kasuple, vad du nappasut, tätsi uani, tätsi uani, vad du är, så sitt du kommer till ni, jag är fin ramen, bissegarna så uni påsut, kan du ni sista nästa sani, bissegarna tosu nu, och jag man är så, så länge ni bissegarna nu så. Bissa, och jag kommer till, pinranningen, då jag fiskar, då jag missar, plötsligt att du går nu, kan du minuterna kan man sätta i sönder, annars sätter man kameran. Ping out til det sorte nys. Så ping out til det sorte. Uanne på 60 sekunder af den anden. Amazon og så altid. Uanne 105 kilo, 120 kilo. Du er om minut. Giver jeg slå, da dit jeg slå et, at gå også at tage give et slå. Og gå og man om 104 kilo. Der sådan et giver ret der så var på 60. Der er sådan en humor på det. Altså når jeg siger, at jeg siger, at der er en af de sidste, der er 60 sekunder i det uerne. Angud er, når du ikke har uerne, nu giver dog, så er en borsøren, der giver slå. Så det kunne lade sig, når kan du tige, når sit dem og rasle uerne, uerne ham, kan du nok, når han er der til, når du er slå, der kunne sove uerne, kina, kina, nu giver sig ham noget sådan også. Der var man, nu er nødt til, der kunne slå, med arbejdsøg, man, i så simpelt put, kæmmer jeg, nu er nødt til. Så. Med kajser på Kimmi. Ja, det er Kimmi. Og jeg retter på. Så, hvis jeg kan op på. Hvis jeg må bjerre sønne nok på i dag. Så. Ja, hvis jeg bjerre sønne nok, der går der op til, eller? Okay. Nækkertaler på ud, inden du er med ud. Op, nækkertaler på ud. Nækkertaler, når sjov, så er taler på ud. Uani, der til Nikola, så ingen er bad. Uani, Angula, Jorungu, så hvis jeg kan op på. Asin, asin. Uani, Kanona, hun når 5 kilo af deres livet. Hun når 20 kilo. Giv dig ret deres savat. Og så kan jeg sige, at jeg der går. Det er sådan, at hun er misset put. Ja, matematik skal du også måtte måtte. Hun er 27 put. Bjørk, Pavia, Mikael Ilo. Bjørk, nu er min gang ikke. Pavia, Umana minganik, Mikael, nu minganik, der kunne uren i sats, du se. Hun når 20 kilo, borsvok. Du er i minut. Giv dig af slå, og gå dig så artig. Giv dig rigtig slå. Der er man, at man sådan til sabut hjælp. Borsvok, hun når 20 kilo, og man sådan bare give sin nav 60 sekunder til et uerne. Okay? Bissangen er 7 af 7. Hun når 20, egen hun når 20. Sige lander ret til dig, søgt, fordi I gik kun ikke i mindre et godt år inden på den. Sådan, op. Nærmere godt. Hun er unger til dig, søgt.
Adan yang mungkin tersyak unam mesut, aku mafing sesat, tong mahu misilino aku wana kamaran usah sama sah tak aku kaku sawa tong mahu aku wasingit tak suri, jadi guniku aku wasah singit. Jadi tong mahu, tong mahu, wani orang itu tu mempisah suud isik kena asid nali kita rapat, tersenyir aja tong mahu aku wasawa ingat tak cepat suud, tak tong mahu isik saya rapat ingat tak ini semut. Okay. Ja, gut. Ja. Komm mal bitte. Ja, ja. Komm mal bitte. Nuka, nuka komm mal rüber. Wir gehen über tut. Komm mal saput. Ana uyarak. Nu minga, ja, det kan ta sånningen ik. Kan ta sånningen ik. Kishe. Kishe. Inu de sånningen ik. Solot inu de sånningen ik. Ayu ko tomret. Pinga jot. Ako resa sat. Det kamera sa vasse. Wani. Ela isigin na tut. Unga pisera su. I maka sing islet. Isikat. Nadi isita rapput. Tadas pisia su. Ta atsa tomma ako resa vai. Okay, vi siger det er rigtig stort arbejde, og jeg kan kun nemmere svare til en gang med udsamme. Okay, dommer der kan der. Ja! Hazet! Bare ved at blive opgivet ud af sig, når man så er putt. Der må man da så, at gode så er putt. Godt, Bjørk, så du må også op, og måske give vi tyre med. Yes, Bjørk, vi kan sætte dig sikkert til. 10 sekunder. Yes, du er ræk. Bare vi har kasser op. Bare vi har der så. Mikael, Mikael 0. Bjørk, Bjørk, vi kan sætte. Bjørk, så du må også på dig sådan. Godt. Masse godt. I du de arme ud. I du de arme ud. Masse godt. Tatja Gabrielsen, du ser ingen ikke. Nikolaj, nu ingen ikke. Nu Gabi, nu ingen ikke. Men nu kan jeg så op. Nikolaj, unge. Nik, nu Gabi, unge. Men nu kan jeg så op. Tatja Nikolaj, så på ingen ret til at kigge så på. Uanne, er du også ret der af på? Det er bare 30 sekunder. Nækter, er du nækter? Godt, og bedst at svare sig, du der med øjen! Sekundet! 15 sekunder! Rassit! Rassa! Ja, da, da, da! Rassit! Rassit! Set! Affinish it! Sisamat! Finder jeg jo også op, Nikolaj! Nu minger ikke, der til Sisavat! Nu kan vi! Sisavat! Yeah!
Как ты сэру, а я уважу меня сату гасуне? Как? Yes. Ингазет тумек, а я уважу меня сату гапок. Николай, ну меня Ник, а я уважу не, кая, у они посуан не, а я уважу на то сунго бок, тачи, но мучунго суне. А я на Николат, Николай, пишу човеть. А финишит, такое же, кирит пай, ингазек. Николай, vi stod meget lige, men der var flere discipliner, og vi skulle tænke på den aller sidste disciplin også. Hvad tænkte du undervejs i konkurrencen? Bare jeg gør min bedste, så er jeg glad. Hvis jeg gør alt, hvad jeg kan til konkurrencen, så har jeg ikke noget at brokke mig over. Dacia, han er rigtig stærk, og vi presser hinanden, og vi gør os kun os selv stærkere. Så jeg er glad for, at jeg har en som Dacia, som kan presse mig. Ja. Jeg kan også sige, at der er følelser på lige nu. Ja, jeg var meget nervøs, men... Den nye disciplin med sleden, hvordan er den at gennemføre? Ja, den er rigtig god. Den er rigtig god. Hvor mange kræfter koster sådan en disciplin? Det koster det er 10 sledehunde. Ja, den er hård. Nikolaj Domingan, ikke? 105 kilo, vi satte op og gør mandag 2022. Vi står på deres hjem. Er du gør som ikke? Og kan man nemlig ikke satte dig op på godt? Hvordan har jeg sat sig så på godt? Kunne jeg ikke tog? Kan jeg ikke? Angola? Asian ninganik, wanita sa ayuga sok, pisang anak sisa sumini sisa nak sok. Kuya kicok, angula, tekan na. Ekala suha uku porsuit, hunno fokidup masakut. Kala galpesuit ayuga. Nå ja. Op, det er rigtigt. Udtrykkerne, Pereira Fischer og mig. Hun når 20, og jeg kan tage dig på Pereira Fischer. Hun når jo. Hun når 20, du er net. Nikke sig sin navn. Kjenne, og tage krig sin navn i dag. Unge bygge ud, der sender ikke inden særligt. Strategier så hun, at hun ikke går ned inden særligt. Der er på ingen ordene, kan tage sin navn til. Bare sådan op, bare. Godt. Angola, jeg har mistet bedre officerer på tæt. Hun når 4 kilo, hun når 20 kilo net, strategier store, så får ingen initiativer du. Så jeg græder af svare, hun når 4, i du har til rette dig omkå. Og så synes jeg, du prøver at give 2, hun når 20 rette dig eller oppet, i stedet jeg har så sat. Godt. Angola, jeg har sat den engang, ikke? Hun når 50 kilo, kan man sige ikke? Og jeg kan tage en af min gang ikke til at slå os i uka, der på så så sjovt. Go!
10 sekunder. Godt. 0. Hun når 4 kilometer søgt. Jeg kunne lade sige, at tungen er bort. Hun når 4 kilometer så rører mig nu. Og jeg er ikke i tør, du har svar. Heine. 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 Christian, hvor? I du sådan ingen gang, ikke? Heine, Danmark kan ingen gang, ikke? Har du gået? Ej, det er ingen Jesus sat, nummer 2, nummer 3. Der bør så så jeg se rart. Strategi. Vælg 140 eller 120. Skal man ikke starte 140 og så op i og så derovre? Ja, men du kan ikke komme tilbage igen. Nej. Jo, du må. Og med sit 140, 120, det er jo net. Kan I se, at strategier står? 120. 140. Arret! Heine from Denmark! Christian Mok from Indonesia! Har de bidraget i hans tag? Hvis du ikke sænger nok til mig, så er det for rigtigt, så kommer du. Ja, det er sådan. Så er det sådan. Der går under sænger om, når du bare sænger nok. Sådan. Sådan, bare sænger nok, når du går under sænger om, når du sænger nok. Christian, hun er på 120 kilo, kan du sænge dig? Hun når 4 kilo, så du kan sænge dig. Jo, lung, hvor er det sådan en ikke? Der går der her til, jo, lung, hvor er det? 39-52. Strategier sinna, hva? Så, der er 100 form i sit øje, 120 minutter sinna, og jeg tænker så, at han damer, det er der oppe. Kan se en sekund til, når jeg rapper, der sammen er nogen lappet. Ja, hun er 120 i det 80. Angola, Marsuk, hun når for at give et par, så du er sattende. Hun er med sit øje sinna, hva? Det der? Jo, nu må jeg ikke sådan en gang, ikke? Kan I bilde om det her ikke til? Læg det der, læg det der, læg det der! Der er sådan nogen, der er født! Sekundet! 15 sekunder! Øj, der er ikke et bot! Det er nu aldrig lidt. Hej! Wagalun dan Wara. Nalik kan tutu. Shoot tu ni yulungwa. Hey. Yulungwa shoot tu ira.
375 kilo gas som givet på det sende. Den går til det ind i sin resten nav. Bukari nu det sags jo. Så du ret ikke du kun unge, så du ret ikke meget på put. I sig nat nu. Ja, i sig nat med sig du sagde hvad. Kun tid vi kun kan ordet i sig nat du sagde det. Ved da. Godt. Der der så på ingen nu går. Fire der. Man man nu kun i du har sin andre rapport der så. Ja. Philip på ingen ikke kan tit. Tekniken, som er egentlig dumme. Nu er det jo, putt. Godt. Ja, og hvis jeg meget andet her, kan det tog til. Inok Holsen. Han er nærmere. Jeg synes, nu er det jo, putt. Fidigt, bjerg er det jo, putt. Jeg kan gå og ramme ud til. Nu kan jeg omvende, nu er det tændende. Nu kan du nok også have nogen med mig, godt sådan noget. I mig, godt nok sådan noget. Nu er det jo, så kan du tage, og kunne nok på. Der var du desse amme, og jeg om mande, vi sagt en godt op nu tak. Bare så vagt putt, gjorde en vagt vedtalein, i du disse en gang der så. Der var desse, og jeg måske tænke, der kunne en magtløs unik. Kan nok dødslag ind og ramme der sig. En gang der en vagt, nu er det så vagt putt, der kan der så. Kan der mere, kunne jeg ikke så. Der kunne sige, når jeg sætter det der, under misse minik, og kan nå 105 kilo. Han går sæt, han opbjerg, du slår ind og andre sæt, og så nu er det øppet, og så der er meget, og man synger en nat under min namme, og man sænger ud til at gøre det der. Ja, altså nu er det så ret, vi kunne have ret, i nu pas jo et. Hej Joko, hej Joko, han går sæt. Hej du der, vi har lagt til at gøre det til. Arret, arret. Hej Joko. Jurung, hvad? Nej, det er godt. Nummer 2, Angola. Nummer 3, Heine. Nummer 4, Christian Guar. Nummer 5, Koyaki Top. Nummer 1, 105 kilo, der er født, Nikolaj. Nummer 2, Datsja. Nummer 3, Bjørk. Nummer 4, Luka B. Nummer 5, Bavia. Nummer 6, Mikare. Uane. 105 kilo, der er født, Nikolaj. Jørgensen, nu min gang ikke. Kan jeg gå op på putt? Unge, kan jeg lade sat? Vi sanger nok i sumik. Når jeg tager til os at tæt, er jo gør sumik. Når jeg sagde op. Ej, når hun når 5 kilo, når jeg gør sat. Nikolaj Jørgensen, nu min gang ikke. Vi står der sig op. Nummer 2. Katja Kaprelsen. Er du det sådan en gang ikke? Kisjende, der kunne tit stå noget bare som er mig, og man noget bare, men skal vi til noget gange så som med. Hej, nå, der kunne blive tåret der sjøk. Nummer 3. Kender mig? Kender mig nummer 3? Kender mig nummer 3? Bjørk fra Nok! Nok! Bjørk! 105 kilo, du kan ikke gøre ned, da. Nummer 3, der bort. Nu minger han ikke. Vi står på det her sit. Her er jo gået en god sweet. I nu er så tog sweet. I nu er så tog sweet. Kun du sweet sit, så satte ud. Patat, så kunne tog til, så kan du have sweet i lille salat. Der er ikke næsten meget ret, du har ret. Yes. Hvornår? Men så kunne du ikke mand om det. I du lige sådan en gang, ikke? Og du gør så. Jo, du går.
Nalla Jens, Ayuna. Vi sanger op, hvis du vil gøre, men jeg kan så stå. Vi står og går tåret. I det der med, den næste marsen nævs er sødt. Vi satte dig der selv. Nummer to, Asien Ningan, ikke? Angola. Yes. Asiat. Og kan man også sat, nummer to, du kræk, vi står ret. Tigen rata, den makke min gang, ikke? Heine, vi står kun i Asiuk, vi lader på. I må sat, at man jo ikke tusser sig, at der er ingen ikke? Ha, ah, ayu kwa kadas, kadas suit, kadas suit, na kwa suit, bi sartet sa bi suitik, sa sartet, si kesho ako niya si William Nyan. Yes, kwa na, tao lo ukiyom man na, inga sa no pa mi kivitin ko. Tatsja Gabrielsen på gør det, vi napper 375 kilo. Giv et gammel hjælp. Og giv op på så, Ayuna. Ingen sagt det på. En, to, tre. I du lige mødt, hvor jeg når over i svar, der går til tit så også i. Der bliver så stort søg, at der er adresse, nu skal du se, hvad går. Hvor jeg når over i svar, jeg kommer så ud, til så tit. I du lige mødt, kan sige, at jeg kunne nå sådan at, at jeg går, at du lige nærke er putt. Der går til nye svar, se. Og giver man 2022 i lave unge, andre t-shirt til. Der kommer, hvis jeg er nærmest sig ret. Hvor jeg når over i svar. Der er meget sig søg, der siger. Det sagde du, at det dårlige svar, du nu andre dårlige svar med til gode bund. Og med et ordfølge, der mange af at nærme op på svær, om til gode andre gode bund. Jeg synes, til gode dårlige bund, uligævigt bog, i mange uden uligævigt bog, der er du op på, kan se, at der er noget returnering i dag. Jeg så jo så, at han over søvn, ikke en god tid inde i Danmark, vil jeg sige på, og god du ikke til søvn. Det er også sådan, at breaking ud til en, til mig som jeg er dog nu. Jeg vil godt have til partierne, hvor jeg har en god gang i ting op og tung op, og så hun er med, nu er den godt af. Så jeg bliver til noget breaking ud til en. Amma, hun er galt også bare. I nu, så du ikke min gang, eller er bare ungerne siger hun i samme. Det bliver til dårlig så op på. I nu, så du ikke lægger ind i sig. Jeg ser så ud til alle uerne, Akkalo, Lukasen. Siger hun i sig op på hende. Lukas har dagt hun i 14 indenom, Jokivling. 119 kilo, 200, hun er gældst, jeg så, du har 225 kilo, giv et tak bare. Hvor var jo god om mig, når jeg tog så om mig, giv en nødt til at løse op på en mand, hun er nødt til at den er også dårlig så op på. Det er smak god, at du har lukket, men god om sig, kommer til at løbe op på. Hun er under mistet sin op i vores, det siger en namme så også, hun er mistet sin op i mig, og hvad namme, hun er med at tænge ind, og det er med at løbe op, og det er med at løbe dan de semi semi film beta chimis jadi aninga seri fini kuas atok tu sesim so una ilmo pom mani nayu kami ata chimis jadi iluli sen abanat kumunia ni to itok afim tunga sunu ta perso suan ni ko tas uku ta persi pun una misu ti sen wo wani angunia aninga saksion no ngada kisen uku ni nga so tu una misaria chini kanona akhir sa tu dalu pil kanora sa akisu sakto tu tu inisisi ma osupun. Der er meget med til at gå andre rapport, at da vi gik ind i gode hos Aarhus, at man er svarm med ud. At man er svarm med ud, der er næste par mange, under medretterne i aftenen. Der er meget sit ind hjemme, at da vi rejser ham ned, at man er nødt til at have noget af os. Vi tager så over i søren og bund. Så ordner med ham, kunne jeg derinde til at gå op, og så har Johan, der ser på i meget løn niveau, hvor man er rive på til at gå op, og så er til at slutte. Hvad er sin arbejde? Prøv en af os, så. Prøv en af. Ja, hvad er det, hvad er det? Nu er det nu, at du nok på sådan en måde, at du så sagt, at der er nu 2022, der er meget sikkert, at man er sikker. Han er ikke så simpelthen, at han er sikker. Og han er ikke, nu er, og gør man,
비싸나 소우스와 뽁뽁거저루 아요가로 또미 김마요고 섬멧 다수나지오 다밍아 딱게뚜 섬멧 나사슈다 아시 비싸나 나리기 뚜직 원이 다르 105 킬로 클래스인 다치 니쿠라슈 나카타 아삐아삐아삐안 아요가 섬 나사슈다 인가사 뽁 이루리암미오 누안에사 올오올오 비싸나 올오 아마 오케만는 이루리암미오 아요가 섬 누안나바비 바이토 컷사우 나우케샤 남마쇼 Sokermana, det er mig, der er søde, man ikke kunne. Sjævne Sjemi, 23 år, 23 år, 10 år, han om med dig. Det må jeg sige nu. Der kunne nogen andre gå der. Det er mig, der er gået til at numita, numi, numita, eller numi, numingan i mange på, altså så det er nok jo. Men kan der snakke på, der kunne have det, og det gør bare på, at der er ingen, der kan nogen landsholdering, at der er. Og det gør sådan noget på, at kan der snakke, som ikke kan du have det, og det er på. Nu er det ikke så meget, at jeg har mulighed for at komme ud til det. Det er meget mere så langt. Vi har tænkt os, at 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 vi har tænkt os, Tämätet nuo nakkosen kanumutekut ja kankanumme sinne sinne. Siwa tuin näin, pok anosia tuin näin, mutta unen nuo näin, mikä kuvasuga, mikä kutsittu anna, ukuru kummu isi kisä sieltä, angisossa, kiksi jäämme kanona, kimmi, inga, mikä, ujarak, sillä suomea rajitin, inga, tänne, inga, sillä katsi, umma, vai, lähti, sinne. Ai, tätä, ja, unen, fem, kiitä, niin, sinne, unen, suomea rajitin, unen, Pysykän aktuosu, että se on näitä merin näkyy, että kun aamuiko ja opapuutit ne aktuosu, että se aika ingatta sitten pettyssä, että kun pysykän se on tässä ingatta sen alta, että kun se rapat, se on aktuin näyttä, nu nämä tuo aamuiko se on merin näkyy, sen näyttä, ei ole kunnetta, en missä se on, aamu tässä asen asia aikua, ukua on en missä se, sen ikiukkaan, on en missä aktuin, nu nämä tuo aamuiko se on merin näkyy, tukut tuovuut, idän aamu. Seitä mä sitten minulle sinne kytyn kusanne ukiotuutuisin tuotuja nämme suo. Mä pahun suvi kumannissa. Tämän ne pysyssä kanissina rajakka pääsin aksiomaakko. Ja myy rakki syy sitä edu fitnesskiel suuta katsin eru. Tämä sitten sitä minulle sinne kytyn kusanne ukiotuutuisin tuotuja. Mästä käytä pakkut. Mä enkä ne kuja vuut unnissioksuaisille. Mit ID netbanket, mobilbanket, imadunet mit ed.dk akkutikker du et bisschen nerven. Grønlands Banken nip nu net tjene. Timmer som nok, der bør så soppe. Sidak suak, kan en nordder sit bakput. I midt til nyklub, kan en nordder sit du der. Du sæs.